Okay, så i vores spil, så har vi lavet en hoppe-kommando. Og så selvfølgelig, for at man ikke bare skal kunne snyde, så har vi placeret en usynlig platform der. Da jeg lavede hoppekommandoen, så fuckede den lidt op med platformene, så det virker ikke, og jeg har svært ved at finde ud af, hvordan. Så det har lige brug for at hjælpe mig. Men udover det, så virker alt andet. Havde også et problem med, da jeg pillede ved koden, at den ikke gik nogen retninger, men den bare hoppede. Men det fik jeg fikset. Nå, så når Britton så kommer ned, går vi over til den anden del. Og jeg tænker, at du allerede lidt kan gætte, hvordan vores banehalvdel den ser ud, når jeg har lavet en hoppekommando. Så over til højre, så ser vi som en blendermodel af et træ. Brugt lidt for lang tid på den, vil jeg gerne indrømme. Nu skal I ikke falde ned. Men ja, det er lidt et problem med platformene. Det er lidt svært at nå dem alle. Nå. Så kan du se lige så stille vores baneidé, det næste level, hvis man vil sige det på den måde. Så det er bare simpel parkourbane med nogle platforme, der går fra side til side, som man helst ikke skal ramme, fordi så er det ned. Og så kommer vi i slutningen. Det var vores projekt.